Der er fundet spor af ukrudtsmidlet desphenylchloridazon i halvdelen af vand- og affaldsvandboringer i Svendborg Kommune. Mængderne er dog alle steder under grænseværdierne, og ifølge Miljøstyrelsen er der ingen sundhedsrisiko ved at drikke vandet. Ifølge geolog Jakob Nørby fra Svendborg Kommune er størstedelen af grundvandet i kommunen fra naturens side beskyttet under et tykt lerlag. Fundet af pesticidet giver dog et fingerpege om, at nogle stoffer alligevel kan trænge ned til grundvandet. Derfor vil kommunen i samarbejde med vandværker og interesseorganisationer se på, om der er områder, hvor indsatsen for grundvandsbeskyttelsen skal styrkes. Arbejdet begynder dog først, når statens samlede kortlægning af grundvandet på Fyn ligger klar i løbet af næste år. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.